motorvejen med vi har været nede og hente en Weinsberg nede i Hedehusene, og det er den billigste Weinsberg, en 480'er, til 79.900 kroner. Og det er jo meget, meget billigt. Det ser ud som om, at det er jo Knaus Tabbert, der står bag Weinsberg, og nu har vi ikke kigget så meget på det nu, men det er bare lige stukket hovedet ind, og jeg tror, det er en campingvogn, hvor man får meget for pengene. 80.000 kroner for en splinterny vogn, det er jo i hvert fald et niveau, hvor rigtig mange har mulighed for at være med. 2 køjer, den vil være perfekt til børnefamilien, som skal på camping for første gang. Så jeg er spændt på at få kigget lidt nærmere på den her vogn, som vi skal kigge på det nærmere i dag. Weinsberg 400 LK, som vi sidder i her. Man kan sige, at det der især gør vognen rigtig, rigtig attraktiv, det er, at den ligger på 79.900 kroner i nyindkøb. Og det er en rigtig, rigtig fornuftig pris. De gode køjer, lange, jeg kan ligge der med armene op over hovedet. Et fint depotrum nede under her, hvor der er masser af mulighed for at lægge ting ind i. Køkkenet med 3 gas plus, hvor man med lidt god vilje godt kan have alle 3 plus i gang på samtidig. Ganske udmærket skabe her, som lukker ordentligt og solidt. Og tilsvarende her med en bestikskuffe og et skab hernede til diverse madvarer og andet. Og det store køleskab her, der også er ganske udmærket. Stort, man kan sige, der er måske netop ikke så meget plads, hvis man er 4 personer. Men det er dog, det er med en fryseboks, men altså man skal tænke sig lidt om med, hvor meget man smider ind her, fordi det er måske ikke vognens allerstærkeste punkt i virkeligheden. Toilet, hvor der her i 12-vognen her er mulighed for at tage bad. Et okay skab herude, fint. Der hvor man synes jeg kan se, det er faktisk et af de eneste steder, hvor jeg synes det er meget tydeligt, at vognen er billig. Det er med skabet hernede, det er noget sjovt vakkelvogn, noget synes jeg, som både er 11 og kørt videre i 12-modellen. Det synes jeg ikke rigtig er særlig fedt. Men ellers er det man kan godt lige være her, og der er jo hvad der skal være på toilettet. Og man får faktisk en ganske udmærket vogn. Man får selvfølgelig ikke det hele, men altså man får to køjesenge, man får en udmærket sædegruppe her. Man får okay med skabsplads, der er badeværelse, der er et fornuftigt køkken med 3 plus, så man får faktisk alt det, man sådan kan forlange at få til en rigtig, rigtig billig penge. Så jeg synes, man har en god rejsevogn, som vil være ideelt til den nystartede campingbørnefamilie, som gerne vil ud og se, om det med at campere er noget for dem. Det kan de gøre her for en overskuelig penge, hvor man får en ganske udmærket vogn til prisen.